efter på mit værelse. Jeg lå hver nat og glod på den og tænkte på, hvad der kunne ske, hvis den nu fortsatte ned ad muren og ned i fundamentet, og vores hus det styrtede sammen. Hvad skulle jeg så gøre ved det? Hvad er de revner? Driver mig til vanvid. Kæmper, kæmper for at gå i mål. Hvad er de revner? De driver mig til vanvid. Hvad nu hvis himlen pludselig lå på mit gulv? Der er en revne inde i min hofte, for jeg gik ud i luften og faldt 2 meter ned. Doktoren siger, jeg skal leve med det. Sådan går det ofte, når man er 25 plus 16, er man halvt i liv og halvt død. Hvad er de revner? Driver mig til vanvid. Kæmper, kæmper for at gå i nul. Hvad er de revner? De driver mig til vanvid. Hvad nu hvis himlen pludselig lå på mit gulv? Yeah.